Man skal læse idræt for os, og vi har en viden om kroppen, og hvordan man samfundsmæssigt kan bruge idræt til at lave et fællesskab og sundere samfund på ikke kun det fysiske, men også det psykiske. Den teori, vi får her på idræt, den omdanner vi også til, jamen, hvordan ser det ud, når vi egentlig rent faktisk selv er ude og prøve tingene af. Jeg synes, det var rigtig fedt at komme på Aarhus Universitet sammen med andre medstuderende, der synes præcis det samme er sjovt. Det er egentlig i orden at nørde, og det er i orden at synes, at det felt, man nu har valgt, at det er spændende. Fordi alle dem, der er omkring en, synes også, det er sjovt at gå i dybden med de her ting. Og på den måde bliver der også en konkurrence i, at jamen, hvem kan finde lige netop det, der kan gøre det, og løsningen på det hele.